Hej alle sammen og velkommen til en video, jeg har glædet mig utrolig meget til at lave. Det handler simpelthen om, at jeg i dag skal lave min team i de her pakkeåbninger. Jeg har købt 24.000 FIFA points, plus jeg har lige nu 7 pakker til at lægge i butikken, som jeg også kan bruge til at åbne. Ja, de skal selvfølgelig også åbnes i løbet af den her video. Jeg ved ikke, hvor lang videoen bliver, men igen, det her det er på min første ejerkonto, så alle spillerne må bruges til min første ejerklub. Selvfølgelig alle mine pakker. Derfor gør jeg det også på den her konto, for muligheden for at få noget godt til den her serie vil være lækkert. Det bliver spændende at se 24.000 FIFA points. Hvis jeg ikke får noget godt, bliver jeg skuffet, men jeg har set folk bruge utrolig mange point hen over Team of the Year, uden at få specielt gode ting. Så jeg tør ikke sætte mine forhåbninger for højt. Vi starter med at være en lille smule negativ. Og så håber vi, at der følger et eller andet godt med i løbet af ikke så lang tid. Ja, og jeg tror simpelthen, måden det kommer til at fungere på, det er, at jeg åbner først de her 7 pakker af forskellige størrelser, og 2 ugen 12 pakker også i slutningen af dem. Så de her 7 pakker først, og så efter det, så går vi videre til at kigge på... Jeg tror, de fleste af mine pakker bliver 15k pakker, fordi der er en del ting, der er både consumables, altså engangskort, og der er også spillere og sådan noget. Så jeg tænker, at de vil være en god måde at komme igennem mange af pointene. Og så åbner vi nok også måske et par stykker af sådan nogle her. De koster så selv kun 350, og det er premium guldspillerpakker. Så dem tager vi nok også et par stykker af. Og hvis det ellers dukker nogle andre pakker op i løbet af et par minutter her kl. 8, så kan det også være, at vi åbner en enkelt stor pakke, hvis der kommer et eller andet godt ud. Men lad os sådan set bare skynde os gerne. Premium Jumbo guldpakke, det er vel bare en 15k pakke. Jeg håber virkelig bare på at pakke nogle ting, jeg kan bruge på kontoen, og hvis jeg så ikke pakker walkouts og informs og sådan noget, som jeg selvfølgelig håber på, eller teamet i hvert fald den sags skyld. Så ja, jeg vil håbe, vi kan nå til et sted, hvor vi faktisk får en del gode ting. Rafael er den første. Choupo-Moting. En sjældent guldpakke, det er en 25k pakke med kun sjældne ting i. Det bliver selvfølgelig rare spillere, men det var ikke de fra store flere. Så det er Benatia. Super. Egentlig er det til serieholdet. Chiellini og Benatia i midterforsvaret vil være fint. Et stærkt link til ham også. Kiprak får vi nok aldrig rigtig brug for. Kuman. Spændende at se, om vi kan få noget som helst overhovedet. Jeg håber alt. Hele mit hjerte, vi kan få et eller andet fedt. Og så skal jeg selvfølgelig have ryddet op i klubben efter alt det her. Får vi Gunnar Long. 81 rated han i år. Fint defensiv midt, hvis jeg skal bruge en fransk en af slagsen. Igen, Alberto Moreno er også faktisk en decent venstreback, men har jeg ikke allerede. Spillet Clichy og Leighton Baines. Og frem er vi nået til den sidste premium guldspillerpakke, og så er der 2 ugens holdspiller efter den. Får jeg selvfølgelig lov at se, at den her er ikke meget værd. Er det Bender? Ej, han er ikke 83, han er 83. Okay, fint igen. Defensiv midt Bundesligaen. Areola, ham kom jeg til at smide ud af min klub på et tidspunkt, det var virkelig dumt. Få ham tilbage her sammen med Korea, så det var lækkert for Areola tilbage. Og en er godt tør discard. Så går han sikkert for noget, fordi jeg faktisk valgte discard ham. Frem er vi nået til 2 ugens holdspillere. En fra sidste uges Team of the Week, som var rigtig fint. Og en fra det nuværende Team of the Week. Vi tager den fra sidste uge først. Det kan ikke sælges sig noget, jeg håber bare på at få et eller andet, jeg faktisk kan bruge. Der var en lille pause, men det var ikke langt nok. Det er selvfølgelig kæmpestore flares. Nej, det er lige ligesom, man ikke ville have i Castro. Spansk skud, der spiller i, er det den australske liga? Så jeg håber selvfølgelig bare på at få en af de andre, så forhåbentlig så en af dem, man kan bruge til noget. Man ved sgu aldrig, hvad kan det blive, målmand? Chesney? Både og. Jeg vil ikke klage. Det er en fornuftig målmand til Serie A-hold. Der dog ikke giver mange stærke links, fordi jeg tror ikke, jeg har så mange midterforsvar for at bruge med. Men han er faktisk fin nok, og igen, for en liga, man fint kan bruge fin stats. Indtil han mangler lige noget spark, men det er ikke noget, han har så meget brug for alligevel. Jamen så er vi igennem det, og så tilbage har vi så kun 24.000 FIFA points. Og hvis jeg ikke får noget godt i løbet af det her, så bliver jeg noget skuffet, lad os sige det sådan. Lad os lige åbne en af de her 15k pakker. Den første 15k pakke, det første pakke for mine point, bliver en angriber. Det bliver David Villas normale kort. Har allerede hans squad builder version, så den får jeg ikke brug for, men den kan da ryge i klubben. Yang Biver, fint. Og så på kl. 8 her, hvor jeg sidder, der er lige kommet 55k pakker ud. Det er selvfølgelig ikke de største af de største. Men jeg tænker, at vi lige åbner en enkelt af dem, og det bliver også det. Alt er sjældent. Det er en mega pakke med sjældne kort. Hvis vi ikke får noget, fair nok. Men jeg vil ikke skyde for mange FIFA points væk på enkelte pakker, så pakkeåbningen er så hurtigt overstået. Så vi åbner en af dem her for 1100 FIFA points. Og så er det også slut for de pakker, fordi jeg fik heller ikke nogen inform, eller ikke nogen walkout, den der små flares. Angriber Morata? Fint nok. Det vil jeg faktisk igen. Det synes jeg faktisk er okay. Ikke ud af pakken selvfølgelig. Asensio, det perfekte link der. Men jeg går hurtigt væk, fordi jeg 55k pakker. De koster simpelthen for mange point i forhold til, hvad jeg har lyst til at give. Jeg kunne max åbne hvad, sådan 20 af dem knap nok. Så det har jeg ikke lyst til. Vi kan tænke lige åbne en 25k pakke. Premium guld spiller pakke. Der er 3 sjældne spillere. Det er en decent flare. Er det... Hvad hedder han? Sommer? Udmærket 84 rated.
god målmand i Bundesliga. Jeg ved ikke, har jeg ikke allerede et par stykker derfra. Pirlo, Broma. Lad os åbne en mere af dem her. Åh, der var en pause inden. Det betød ikke en skid. Det var bare nok bare serveren. Venstreback, Evra. Okay, jeg kan snart lave Juventus forsvar. Det her rent faktisk Stærkling til Chiellini, som er en fin bak. I stedet for før havde jeg Maggio på højre. Nu kan jeg faktisk skifte over til venstre, og så bruge Evra. Lad os tage en mere af dem her, så tror jeg, vi rykker over til et par af de der 25k pakker med sjældne spillere. Fin flere. Er det 84? Er det Manolas? Ja tak, vi fik. Det er lækkert. Shit, et midterforsvar, jeg kan lave nu. Vi har Intro med Chesney til målet. Vi har Manolas, vi har Chiellini, vi har Bruno Pérez, vi har Evra. Vi kan lave et helt serieforsvar med stærke links igennem rigtig meget af det. Det er altså ikke dårligt. Og pakken efter Manolas, vi går også nogle 25k pakker. De koster kun sådan. Man kan så også kun åbne med den, 15 af dem eller sådan noget. Men de koster kun 350 point, og 15k pakker, og 15k pakkerne koster 300. Så de her, i forhold til FIFA points, så er de faktisk en hel del værd, de her pakker. Men man skal selvfølgelig stadig pakke noget okay. På et eller andet tidspunkt, men jeg tror, at vi åbner 3-4 stykker af dem. Er det Berardi? Det er det, 82 rated Berardi. Igen fin spiller fra Serie A. Lad os bare lige køre lidt videre på de her 25k pakker, fordi der kunne godt droppe eller nogenlunde ud af dem. Selvom jeg allerede muligheden ikke er stor, det er jeg udenrigt klar om. Vi tager Valdez. Jeg har bare allerede rigeligt med Premier League målmand. Jeg fik også Smile den anden dag, som jeg husker. Så det er jo ikke sådan det, jeg mangler allermest, må man sige. Jeg har fyldt den op og se, om jeg kan få plads til nogle flere ting. Endnu en 25k pakke. Det er ikke. Ja, det kan da godt være, at folk har ret dengang, de sagde det der med, at packlock generelt her hen over Team of the Year er skruet ned. Man skal nok igennem en del pakker for at få noget godt. Benjata er en fin spiller. Skal vi åbne? Vi åbner en mere af dem her. Jeg kan ikke godt lide at åbne dem, fordi man får så mange spillere også. Man får nok mange non-rares også. Man får også 3 rares, så der kunne være noget godt imellem. Er det Luis Gustavo? Hey, fint. 3 officielle Luis Gustavo. En spiller, jeg rigtig gerne vil bruge. En mulighed for at linke noget Bundesliga op med noget spansk, for eksempel, fordi jeg har min, altså den spanske liga, ikke? Jeg har min inform Casemiro til at ligge i klubben. Så vi får en Werner, okay? Så er der Sweaty, hvis man skal lave så man skal lave Bundesliga, og Lemos er også udmærket, og Vuba. Jeg regner ikke med at beholde sådan fitnesskort og lignende, fordi at vi skal tjene nogle coins på det, og få lov at lave squatbuilding for det i stedet for. Er det Danny? Danny, er han 83 rated? Igen, de her folk kan også ryge squat på din challenge, hvis jeg har flere af dem. Medel, 2-3-4 rated samme pakke. Medel er også en fin spiller. Men lad os skifte, vi skal lige til at få åbnet det sidste af de her, de 9 af dem her. Fordi at, ærligt talt, de giver sjældne spillere, og hvorfor skulle man ikke være lidt heldig en eller anden gang? Så får vi en ekstra medel. Det er faktisk, okay, vi nærmer os helt sikkert det punkt, hvor jeg tror, jeg laver endnu en inform pakke for den her uge af, fordi at jeg har mange 83 og 84 rated spillere, og nogle af dem skal jeg ikke bruge. Her får vi allerede en ekstra. Jeg har sådan 4 til at ligge på transferlisten, som jeg ikke skal bruge, som jeg har købt til det. Og nu får vi en ekstra med Dell, som jeg så kan bruge ham til det. Stadig ingen pauser. Stadig ikke det store offensiv midt af Snyder. Vi har inform Snyder. Det er jo sådan, man igen. Så kan jeg også smide ham i squadbuilding i stedet for. Fordi jeg kommer aldrig til at bruge ham til noget. Ja, når transferlisten lige er fyldt op, så tager jeg lige en kort pause og sorterer lidt rundt i det. Og laver måske lige en squadbuilding challenge i mellemtiden, og så vender vi tilbage og viser, hvad der så skal ske. Vi får Perrin. Jeg sad sådan, jeg snakkede og tænkte sådan lidt, hvad er det, der foregår. Vi får Perrin, 83 rated målmand fra Serie A. Det er et stærkt link igen, hvis man ikke skal bruge Chesney. Det var nok den sidste pakke, jeg åbner nu. Ja, vi åbner en mere, så tager jeg mig lige en kort pause og sorterer rundt i min klub. Måske laver lige en squadbuilding challenge eller to. Får vi Stirling? Ja, vi får Stirling. Nice. Ikke dårligt. Rigtig fornuftigt, den der. Jeg har bare så mange venstre kanter fra Premier League, men han er helt sikkert en af dem, man kan bruge som supersub. Og ja, så vender jeg tilbage igen. Jeg har stadig alt for meget på min transferliste, som jeg gerne vil af med, men ikke kommer det lige nu. Men det går vi herfra bliver nødt til at kviksælge nogle flere spillere, hvis det ikke er så meget værd. Fordi at jeg har fået sælge til alt for lav pris, fordi jeg har ikke plads til det i klubben. Men jeg skyndte mig lige ud at få nogle af de spillere, jeg pakket, og så lidt andet af værd, og få skaffet mig endnu en uge 12 spillere. Så endnu en form, de koster så lidt, priserne er faldet så meget på de der 83 rated. Jeg tror ikke, folk gider at lave dem, fordi alle vil hellere have Team of the Years. Jeg vil gerne have informs, så vi håber, vi får nogle, der faktisk kan bruges. Lad os også få åbnet denne her. Altså, jeg skal bare bruge nogle informs, så bliver det ikke de samme. Det er det ikke. Det er Olivier Giroud, 85 rated. Hvis han var hurtigere, ville han være genial, men det kan da godt være, at han er meget god alligevel. Ja, det er sgu meget sjovt. 85 rated Giroud i klubben som første ejer. 1,92 tror jeg, han har altså god skud og god fysik. Ja, sådan er det, når man skal åbne mange pakker på en gang. Og allerede har mange ting i klubben.
det bliver meget det samme, og det bliver ikke specielt godt. Det er en decent flare. Er det 84? Er det Javi Martinez, må det være 84, ja. Okay, Bayern central back. Han er ikke den spiller, man helst vil have, men jeg vil heller ikke undvære ham. Luke Shaw, det er lækkert. Jeg har allerede snakket meget om, jeg har både klichéer eller den der, men Luke Shaw har indtil videre med min yndlingsvensterbakke i år. I spiller dem, jeg som normalt har brugt. Og vi har 3 tilbage af de her, og så har vi altså åbnet 20 af de her 25K-bakker, uden at få rigtig gode ting. Vi får en gang imellem nogen, der er okay. Ham har vi allerede fået sådan 3 gange løbet ind af serien. Men det bliver nok også den eneste gang, jeg sådan rent faktisk spenderer FIFA points på at komme igennem og få flere spillere. Musa Dembélé. Usmane Dembélé, sorry, forkert mand at snakke om. Oh, ja. Flere 15K-bakker. Kom nu. Det er sgu ikke... decent flare. Hvad kan det blive? Hvad kan det blive? Central midt. Er det Thiago? Det er Thiago, 84 rated. Lækker 5-stars skiller fra Bayern. Det er sådan nogle spillere. Det hele ser sådan en pakke af, som vi selvfølgelig får lov at se. Fordi at... Og konsigtlig. Udmærket. Fordi Thiago er faktisk spiller, jeg gerne vil have. Så det er lækkert. Det er der 84 rated kort, for jeg helt sikkert lov at se. Og så en gang imellem tjener også nogle andre pakker. Jeg ved ikke, hvad det her, den her pakkeåbning bliver. Nå, vi hopper lige over, fordi det her det går forfærdeligt dårligt. Som jeg egentlig også lidt forventede, og sådan er det nok bare. Men, så jeg tror, at vi smider 1100 FIFA points for at komme igennem nogle af dem. På endnu en af dem her. Og så lad os se, hvad det giver. 1100 FIFA points på en 55k pakke, det er heller ikke en workout. Ej, hvor er det små flares. Nej. Er det Bellarabi? Han er det mindste 83 rated, og en fin spiller. Spiller igen, man godt kunne bruge, jeg siger, fin spiller, og solide spiller, og fornuftige spiller, rigtig mange gange i løbet af den her video. Kaká, Gibbs, Rui. Rui er super igen. Jeg får det der, hvad hedder det, Roma forsvar, hvis man skal bruge det. Lad os bare tage en til. Hvorfor ikke? Altså, muligheden skal jo næsten være der. Den er der godt nok ikke lige nu. Nej, igen. Hvem er det? Er det der Storti, ham har jeg i forvejen? Det har jeg godt nok. 10.500 FIFA points tilbage. Herman Reed, udmærket. Howard er ikke så god, men Sasa er også... Hvad? Sasa? Nej, Saha. Fint, jeg er det så andre. Det, der så nok lige sker nu, det er, at jeg tager endnu en kort pause, fordi dem der skal ikke åbne flere af. Og så kommer der nye promopakker om 18 minutter, når den her udløber. Og i mellemtiden vil jeg gå ind og lave mig et par squadbuilding challenges med de der 82 plus, tror jeg, jeg vil lave mig. Der kræver rare spillere hele vejen igennem, fordi det tror jeg kunne sikre mig en OK mængde lidt højere rated. Jeg ved ikke, hvor mange jeg har, jeg egentlig kan lave af dem, men hvis jeg kan lave et par stykker, så laver jeg en 4-5 stykker af dem, og så kan vi også åbne dem, og så håber vi, at der kommer 50, 100 eller 125k pakker, når vi når frem til det sidste, og så må jeg bare splash det sidste, og så håber det bliver godt, og så følger jeg også en hel masse store pakker til sidst, fordi jeg kan ikke tage de her 15k pakker seriøst. Det giver det mindste af det mindste af det mindste af det mindste. Og så skal det så sige, så er vi endnu en gang tilbage, og jeg har lavet et par squad building challenges i mellemtiden, men til gengæld er der så også under 1 minut til, at der kommer nye pakker, bort der. Jeg ved ikke, hvad det bliver. Jeg håber, det bliver nogenlunde stort, for så åbner vi en hel masse af dem. Jeg har lige lavet 4 af de her 82 plus, nogle for spillere, jeg havde for mange af. Så det var egentlig bare nogle gratis pakker. Men klokken er 9 nu. De skulle udløbe lige om lidt. 50 eller 100 eller 125k pakker. Så smider vi resten af FIFA pointsene på det. Altså, det skal der ikke være noget vejen for. Og det er 100k pakker. Vi åbner 500k pakker lige nu. Og så er pointene brugt, ud over 550 af dem. Og så håber jeg, det giver mig noget godt. Første 100k pakke, det er ikke en workout. Det er en stor flare til gengæld. Hvem er det målmand? Mandanda, decent 85. Det var sådan noget, jeg ikke troede, jeg ville gøre, men jeg ventede på, at der kom store pakker. Bailey, Lallana, Rissi. Jeg skynder bare ud igen. Jeg ved ikke, hvor hurtigt de forsvinder, men jeg tænker, at forholdsvis nemt kan nå 5 af dem. Og hvis ikke, så good luck til mig alligevel. Jeg ved ikke, hvor hurtigt de ryger ned af. Men var det, der var 60.000 af starten, var det ikke? Ellers så forsvandt jeg for meget hurtigt. Det er heller ikke en workout. Kæmpe flere, det er en inform. Hvem er det? Centralbak, Shawcross. Skipper hurtigt hen over det. Så Pérez, Debussy. Ikke så mange gode ting, den der. Vi smider det hurtigt i klubben. Jeg skal lige være sikker på, hvor hurtigt det egentlig forsvandt. Wow, der var mange spillere, der skulle på transfer. Listen. De forsvinder møghamrende hurtigt. Heller ikke en workout. Vilde flere, hold op. Vi skal hurtigt igennem, det er lightning rounds, og de ser ud til at forsvinde virkelig hurtigt. Jeg tør ikke engang tjekke, hvad jeg får lige nu. Det er transferlist. Der er ikke 100.000 i starten, var der. 50 stadig, åbner ind til. Der er også kun 2 tilbage nu, så det er fint nok. Jeg skal nok nå det. Lille flare, 2 forholdsvis små. Er det Matic? Det er Matic. Decent. Seriøst, jeg blev inde og røvrendt. Jeg tænkte lige sådan, Rooney, hey, fint. Hvorfor er det, jeg gør det der? Nå, det gør det lige alligevel. Nu er jeg gået i gang. Jeg bliver egentlig stadig røvrendt fuldstændig.
hold da op, det er mange spillere til min transferliste. Og den sidste, jeg kan åbne med dem. Lad os gøre det. Jeg har ikke fået en stø. Det er en walkout. Sådan. Jeg slutter af på en walkout i 100 kroner pakke. Det var det, jeg skulle bruge den her pakke åbning. Nej! Nej! Er det næste? Ja! Ja! Jeg blev så røvrende i de her 100 kroner pakker. Nej! Nej! I den sidste 100k-pakke! Min packlock har været så dårligt hele dagen. Jeg har lige været stoppet ved 12.000, fordi jeg tænkte sådan, ej, jeg får ikke noget, så vi tænker bare, at vi stopper det der og sådan noget, så kan jeg tage nogle flere i morgen. Jeg vil vente til klokken 9, selvom der ikke kommer store pakker. Der kom 100k-pakker, jeg kunne åbne 5 af dem. Åbnede 4, fik en informing, jeg kan huske, hvad det var nu. Nogle 84-85 rated spillere, fint nok. Åbner den sidste for en walkout, tænker yes, så er vi sikre, mens det får et eller andet til den her video. Og så er det fucking Team of the Year, en yes der. Jeg troede bare, jeg fik en normal walkout. Den første walkout, det var hele episoden, så det er en Team of the Year. Altså, jeg ved, at der findes bedre walkouts end det der. Jeg ville hellere have haft dine angriberne. Men... yes! Hvor er det sindssygt. Jeg tør ikke tro mine egne fucking øjne. I pakken får vi Xhaka, Trapp, Nolito, Schneiderlin, helt masse andre, Salah også, fine spillere. GGIA, seriøst. Jeg har siddet hele aften og tænkt, okay, 24.000. Jeg får da finde klubber med nogle fine spillere, jeg får ikke nogle walkouts, det er lidt synd, og hvad fanden skal man gøre ved det, ikke? Min hjerne eksploderede lige i det øjeblik der. Jeg trykker på den. Der står første ejer til min første ejer klub til serien første ejer FC Team of the Year Iniesta 95 rated 97 aflevering 97 dribling 4 stjerner 80 hurtighed 82 skud. Der er faktisk stadig nogen tilbage. Jeg skyndte mig igennem, fordi jeg troede de forsvandt endnu hurtigere, for der røg lige pludselig 10.000, mens jeg åbnede en, så tænkte jeg shit, vi var nok alligevel på røven. Har været 550 point tilbage. Lad os bare lige åbne dem i. Ja, de her pakker her. En 15k-pakke her indimellem. Eller til at slutte af på. Er det Tortoise igen, har vi allerede fået. Nå, vi har 482 plus-spillere. Så ser vi, om vi kan få en til at fylde klubben ud med. Jeg tænkte, jeg kunne lave den her, for så kan jeg få nogle rare spillere og sådan. Er det kun Luka? Ham har jeg i forvejen. Hvad ved jeg? Måske får man en walk-up. Måske får man en form. Måske får man bare en 283 rated spiller, man ikke har i forvejen. Venstre. For eksempel, måske får man Martial til sit hold. Sådan. At vi skulle pakke åbning af med de bedste pakker nærmest i det hele. En 82 plus er non-tradable, men de er sådan første ejer Martial. Og lad os åbne den sidste af den sidste pakke for dagens episode. På trods af at jeg brugte 24.000 FIFA points på at få så godt som ingenting, så sluttede vi alligevel af med de aller sidste point på at få, eller 22.000 FIFA points på næsten ingenting. Så sluttede vi alligevel af på det ypperste, der nogensinde kunne være sket i hele den her pakke åbning overhovedet. Men der ligger han 95. Det der, det er så sindssygt i mit hoved. Ej, nu skal jeg passe på, hvad jeg trykker på. Tæt på transfermarkedet. Sammenlign pris. Han går for... hvad går han for? 700.000. Ja, godt og vel 700.000 coins. Tak, fordi I så med i den her video. Hvis I ikke allerede har gjort det efter at pakke Iniesta, så smid lige et like på videoen og vis... altså, en lille smule støtte for det her vanvittige projekt, jeg har gang i med første ejer for Champions. Og det faktum, at det lige nu kan bringe mig videre i den her serie på en fantastisk måde med nye hold. Det er vildt. Jeg glæder mig allerede til at begynde at spille igen, efter nu er færdig med det her åbnet pakke i en time, og det er som drømmen kunne have forudsagt. Altså, udover det, husk at skynde at abonnere på kanalen, så I kan se mig spille med den her 95 timer, jeg er i Esta, når vi engang når så langt. Og glæder jeg til ja, samme dag som i dag, det er søndag, der kommer en stream, og der spiller jeg videre med de her hold, for jeg får lov at se det hele. Og på onsdag kommer der en video, hvor I kan se mine kampe hen over weekenden, hvor jeg optager, hvor jeg bruger det Daniel, så I kan få lov at se, hvad jeg har at sige om ham i løbet af min første weekend lige med ham. Tak for det, som jeg har ikke andet at sige. Mit liv er fuldendt. Tak for i dag. Vi ses i næste video.